De fleste af os har gjort det, udsat en løbetur, enten fordi man ikke lige gad, fordi vejret var dårligt, eller fordi der var en verdensomspændende epidemi. Det kan kongehuset og særligt kronprinsen tale med om. Royal Run skulle for første gang også være løbet i Sønderjylland sidste år. Det blev som bekendt udskudt, men nu, eller på søndag, der sker det endelig. Og tidligere i dag, der var vi med, da Sønderborg Statsskole, de havde sådan et siderun. Vi skal være varme, så vi kan løbe! Omkring 700 elever fra Sønderborg Statsskole var i dag samlet på Kær Vestermark for at løbe et siderun. Sammenhold, fair play! Sammenhold, fair play! En af eleverne er 18-årig Ida Henningsen. Det betyder jo, at man ligesom er fælles som noget andet også end bare almindelig skolearbejde over for skolen. Og, altså, det er noget, alle kan være med til, uanset om man vil gå eller løbe. Hop! Hop! 4,5 km gang eller løb rundt i Kær Vestermark for sundheden og for fællesskabets skyld. Vi mangler jo et fællesskab på grund af corona, og nu er nedlukningen slut. Og det fejrer vi ved, at vi kan samles hele skolen herude på Kær Vestermark og i fællesskab gå skråstre og løbe en lang tur. Jeg tror helt sikkert også, at stemningen er god hele vejen. Ja, også med det gode vejr. Og så også bare, at man kan løbe sammen med sine venner eller fra andre årgange. Så ja, det bliver bare mega godt. De har ikke kunne være sammen nu i halvandet år, og det har de manglet. Og det kan sådan løb her være med til. Løbet er udsprunget af søndagens store Royal Run. På Kær Vestermark er ingen kronprins, men til gengæld andre gode tiltag. Vi har arrangeret et lille liveband ude på turen, som spiller lidt musik. En soundblaster, der spiller høj musik, og ja, så er det gode vejr og flot natur. Vi kæmper! Vi kæmper! For Statsskolen! Starten er op over for de mange hundrede elever, deriblandt en optimistisk Ida. Altså, jeg tror, det bliver omkring de 20 minutter, men... Ja, nu hvor det er så varmt, så ved jeg ikke helt, om jeg kan præstere det samme, men det håber jeg nu. 2, 1! I flere hold bliver eleverne nu sendt afsted for en efter en at komme i mål. Som en af de første kommer idrætslærer Morten Knudsen og kan gøre tidlig status. Jamen altså, jeg kan jo høre, når de lige kommer ind, jeg også lige selv kom ind for et par minutter siden, at der har været god stemning på, de smiler, og ja, så bliver man klappet i mål. Der er kommet ind, og nogle lærere, der også står og giver en klap på skulderen, så... Alt det, jeg har egentlig håbet på, det ser ud til at lykkes, så det er jeg bare super glad for. Og en, der også er glad, er Ida Henningsen, da hun passerer målstregen. Jeg synes, det gik godt. Altså i betragtning af, at det er virkelig varmt, og at vi er så mange på én gang, så er jeg selv tilfreds. Hvad siger tiden? Tiden, den, og nu har det. Tiden, den siger, jeg tror, 27 minutter. Men selvom det er lidt over, hvad jeg egentlig havde været optimistisk med at sige, så altså, ja, jeg er selv tilfreds. Altså, det vigtigste er at være med.